På Friskolen Herlev arbejder vi med PPL, fordi vi tror på, at det kan forstærke vores frihed, vores faglighed og vores fællesskab for vores elever. Altså de ønsker, vi har med PPL på skolen her, det er, at vores elever skal trænes op i at være mere selvstændige. Vi vil gerne have, at de får udfoldet deres kreativitet og deres mulighed for at samarbejde, måske også endda på tværs af klasser. Og vi tror på, at hvis vi får skabt en kultur på skolen med PL som en måde at gå til læring på, så tror jeg på, at vi også kan give vores elever en større motivation for det at lære i det hele taget, og at vi kan simpelthen skabe en endnu bedre skolehverdag for dem. I dag har vi besøg af Søren fra Klimacirkus, fordi at han skal hjælpe os med at vise, hvordan vi egentlig får potentialet frem i alt det, som PPL kan hjælpe os med. Helt konkret, der skal lærerne introduceres til PPL, og de skal introduceres til diverse planlægningsmodeller, og de skal også ud og prøve at lave et forløb. Målet med PPL hos os, altså det er simpelthen, at vi får lavet en federe skole, for at sige det lige ud. Altså, vi synes, vi har en god skole, men vi tror på, at vi kan lave en endnu federe skole på den her måde. Og jeg tror også på, at med det her værktøj, tror jeg, at vi kan være med til at skabe måske også en ny skolekultur, fordi PPL er ikke blot noget, vi går ind og gør en gang imellem. Ønsket er simpelthen, at PPL kan være med til at forandre vores skolekultur for vores elever.